Dette er en præsentation af renæssancen, en betydningsfuld historisk periode. Renæssancen betyder, at det var et ønske om at vende tilbage til det oprindelige. Man ville gerne vende tilbage til nogle af antikkens værdier. Antikken fokuserede meget på mennesket og det frie menneske, og det var også ligesom de tænkere, man tog fat i igen. I antikken, der havde vi især Aristoteles og Platon. Efter antikken bevægede vi os mod middelalderen, hvor især kirken havde stor magt, og nu er vi i renæssancen, hvor kirken får lidt mindre magt. I renæssancen kom mennesket i centrum. Man tror stadigvæk på Gud, men man tror også, at mennesket har en fornuft og en fri vilje. Inden for renæssancen kan man tale om 2 strømninger, hvor begge strømninger bød på et ønske om at vende tilbage til det oprindelige. Hvor humanisterne var optaget af antikkens filosofer, for eksempel Aristoteles, hvor reformisterne fokuserede på Bibelen og brugte det som deres kilder. I renæssancen, der tror man stadigvæk på, at det er Gud, der har skabt mennesket. Men man tror også, at mennesket selv kan skabe. Man kan også udfordre og måske endda skabe sin egen verden. Man begynder at se rationalisering, som henviser til menneskets fornuft. Flere af de religiøse forklaringer på ting må man blive nødt til at afvise, fordi de kommer under videnskaben og fornuftens kritik. Martin Luther spillede en væsentlig rolle i renæssancen og var under grenen reformationen. Han oversatte Bibelen, så den nu kunne læses af alle og enhver, i stedet for kun de lærte. Det skaber et borgerskab, der ikke udelukkende er bygget på, hvad den katolske kirke mener og synes. I renæssancen skete der også det, at man bevægede sig ud for at opdage verden. Her kan vi nævne Columbus, der drog afsted for at finde en sørute til Asien, da han ville finde en handelsrute. De opdagelsesrejsende havde stor betydning på måden, det kristne budskab blev spredt verden over. Renæssancen har også haft stor indflydelse på skolen, som vi kender den i dag. Dette er en tegning af Erasmus af Rotterdam, som er humanist. Han blev født i Holland og levede som munk, indtil han bedrog sig til Paris, hvor han ville uddanne sig. Både Pavekirken og Luther ser meget op til Erasmus, men han sagde faktisk nej til at følge Luther i reformationen, fordi han ville være fri og uafhængig. Fri og uafhængig! Juhu! Erasmus kom med en ny tankegang om, hvordan man blev et menneske. Menneske var ikke længere noget, man fødtes til at være, men noget, man kunne dannes til at være. Erasmus havde også mange gode tanker, hvad angår undervisningen. Han mente, at sprogundervisningen havde for stort fokus for eksempel på grammatik og på gloser, og han ville derfor reformere denne sprogundervisning. Måden, han ville reformere undervisningen på, har nogle forskellige punkter. Første punkt var, at forholdet til læreren skulle være godt. Kærlighed til læreren er det første skridt på læringens vej. 2 andre betydningsfulde ting inden for undervisningen skulle være, at sproget skulle læres ved at sætte ordene i forbindelse med konkrete ting i børnenes omgivelser, og legen fik stor betydning for udviklingen. Vigtigst var, at man ikke længere skulle se børnene som ufuldstændige voksne, men at børn også havde krav på respekt
Selvom man så de her nye strømninger, mente man stadigvæk, at den ægte dannelse, den fik man igennem bøger. Vives, han var spanier og født i 1492 og levede frem til år 1540, og er en af de mest originale humanister i renæssancen. Vives mente, at man skulle lægge stort fokus på den tidlige opdragelse, og at det var moderen, der skulle tage sig af det lille barns moralske oplæring. Vives mente, at leg var meget vigtig, men det skulle rettes mod de mere alvorlige livsopgaver, så barnet kunne opnå en moralsk indstilling. Udover dette ville Vives lade sine elever gøre sig erfaringer med naturen og var på den måde foregangsmand for naturfagenes indførsel i skoleundervisningen. Vives mente også, at sprogundervisning var et af skolens hovedfag, men i modsætning til Erasmus mente han, at grundlaget må være barnets modersmål. Det mente Erasmus ikke. Vives er meget kendt for at værdsætte historien, og mener, det er et godt uddannelsesmiddel. Igennem historien lærer vi om menneskets kamp for at forbedre deres jordiske eksistens og for at opbygge samfund, hvor retstilstand råder. Altså var renæssancen et tidligt ønske om et frit menneske. Vi så en differentiering mellem kirke og stat, og det var derfor også et tidligt tegn på sekulariseringen. Samtidig har vi mødt to tænkere, der har haft stor indflydelse på skolen, som vi kender den i dag.